Hej og velkommen til det Minecraft Gamers DK. Det her er det er en server, som jeg har lånt af en af mine venner til at lave videoer på. Jeg vil lige vise dig, hvordan spawnet og sådan noget det ser ud. Spawnet er lavet af Mr. Dumpy og Nick Lassie. Jeg håber du kunne lide det. Jeg håber du følger med i min næste video, men vi ses.